Godmorgen og velkommen til... Min tunge brænder! Når man plejer at sætte Danish Wargames her, men igen, det skal jeg lukke, så... Velkommen til en lille episode af Danish Wargames, der ikke allerede har været på DSG, det er noget nyt. Så nyd det. Vi har en masse kiboser med herinde. Og jeg er bare klar til at fuck tingene op. Jeg kender ikke der map, så det bliver interessant. Jeg kender det godt. Lol, der er ikke nogen, der står derhen, hvor jeg står. Åh, jeg er fordi! Oh my god, thank you. Jeg er fra hvad? Jeg er fra 7. 7 er et godt tal. Haha, traver du ikke. Hvad laver de 7? Jeg kan sgu ikke. Hvad? Jeg kan sgu ikke huske nu. De er sikkert guldminer eller den sej. Nej, minerne det er 12, og så var det hold 12. Din mund! Ha! Traver! Det hørte jeg mig ikke lige skal lande ud, nej. Nej! Ryk jer! Jeg har en masse ting løb. Hvor er du henne, Anne? Jeg er på vej ud mod havet. Okay. Jeg kommer på tilbage. Hej Rune. Au, Rune! Jeg ved ikke, hvem der kan lide mig, og hvem der ikke kan. Så det er sådan lidt. Løb fra alt og alt-agtigt. Er du et sted, hvor der er nogle balloner i Tivoli eventuelt? Nej, men jeg er tæt ved en båd. Han bliver John der. Hvor langt hænger op, hvor der er en kistvand. Jeg ved ikke, om han bliver John er fredelig. Der er han. Og så er der lavet to kister, og jeg har en masse mad, så... Han gav mig ting, så jeg ikke givet ham lidt. Han er en god gibus. Luf ham. Jeg har fuldt armor nu. Jeg har fuldt jern. Okay, jeg har lidt blandet. Skat gå mod... Hvad er det her mod? Vest. Jeg er i øst. Gå mod vest. Okay, vi mødes på hjørnet på vest. Jeg har forresten John med mig, så... Ah ja, det er fint, ikke? Så længe giver mig seng, så... Kiste! Fjer, pinde, ting jeg kan bruge for... Jeg er stensvær, træsvær! Jeg er så stensvær, træsvær. Ja, Rune han har også lige hjulpet mig. Det er bare sådan, jeg aner ikke hvem jeg tager angreb, fordi folk hjælper mig sådan rundt omkring. Er du ved noget rutsjebane, vandland? Jeg er helt ude ved kanten. Ja, jeg er ved sådan noget vandland noget nu. Jeg tror vi angriber. Jeg ved ikke hvad mine folk gør. Jeg ved ikke helt hvad vi gør overhovedet. Jeg ved ikke, folk løber bare sammen. Det er lidt fejl det her. Samarbejder vi alle sammen eller sådan noget? Ved jeg ikke. At siden anden skal vi dem bare ihjel. I guess. Hvor er du henne nu? Jeg er sådan vandland, kinda. Ved nogle vandrutsjebaner der går nedad? Vandrutsjebaner der går nedad? Og der var der folk med! En mand træerne. Du hjælper jo ikke med mig med at finde dig overhovedet. Okay, skat. Kan du ikke lige give mig en hånd? Kan du se nogle mænd i hvidt jernarmor? Eller jernarmor? Ja, det kan jeg. Er du hen ved sådan en lang hvid jernrutsjebane? Jernrutsjebane? Lavet jern? Nej. Hvad er den så lavet af? Regnbue, jeg prøver lige at finde dig, skat. Er den lavet af regnbue? Så er jeg lige gået den forkerte vej. Ja, jeg ved ikke. Nej, skat, jeg skal nok finde dig. Kan du, har du været en lyserød? Lyserød? Hvad? Man rutsjebane. Ej, come on. Giv mig din kort.
så venlig, så finder jeg bare dig, fordi der er mennesker til at se på, hvor jeg er. Det føler jeg ikke. Jeg er mig ikke helt tryg ved. Vi render alle sammen sammen. Okay, min kort, det er X af 240, og sæt det 3 af, eller 46. Op. Ja. Okay, jeg kommer lige og henter dig. Jeg har også en helvedes masse mad, så... Er der nogen af dem, der ikke har armor? Nu står jeg ved nogle masse regnbue vandrutsjebane med John John i guld armor. Så kommer jeg over mod dig. Er det ikke set over? Nej, det var det. Hvor er du henne? Jeg kommer nu. Jamen, hvilken vej? Jeg kommer mod jer, slap mig af. Øj. Jeg er her, skat. Ja, flot. Vi har lige brugt rigtig lang tid på. Hello! Hello! Kom her. Mangler du sådan mad eventuelt? Jeg kan lige give dig noget armor her. Hvad mangler du? Det der har du. Du får nogle jernsko, kan du? Jeg ved ikke, hvad du mangler her. Har du noget jern? Nø, men har du noget mad? Ja, jeg har en helsvars mad. Nu kunne jeg også rigeligt. Det var mere, om du ville have noget. Ikke rød John John, han er en flink fyr. Vent lige, skat. Jeg vil bare lige give John John noget mad. Prøv at se, der er mennesker deroppe! Skat, må jeg føre vej? Jeg synes, vi skal den her vej. Nej, vi skal igennem de der med os. Hva? Hvorfor så er John John ikke hjernet? Det er John John, det er dit. Jeg kan lade John John. Okay, kom, vi går. Jeg er føre vej! Towards the victory! Yay! Står der en kylling. Det er dit. Det er dit. Hello! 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 Oh my god. Bare sådan, jeg blev bare omringet af sådan en masse mennesker, bare sådan, lige pludselig går vi bare sådan 6-7 typer bare i, hvad kalder man det, sådan en række. Jeg har en dia, jeg har en dia, jeg har en dia! Hit med den, hit med den. Jeg har en anden dia, hit. Har du også 6? Ja. Skat, din mic blev lav. Hold lige min ryg, ikke? Ja, du er rigeligt defeated, vi har 2 mand, den ene med nyx. Jeg ved ikke, hvorfor han har nyx. Det var mig, der gav ham den, fordi jeg havde en stenyx liggende. Ja. Sådan. Kommer du? Ja, jeg kommer nu. Hey, jeg skulle føre vej. Tydeligvis langsomt. Æble, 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 bakke på. Jeg tjekker lige det her ud. Der er en racerbil, der er en fucking racerbil. Wow, congrats. Jeg kan lige lægge noget af alt mit lort her. Jeg har også nok til et jernsvær nu. Fedt nok for dig, hva? Ja, jeg har nok til et diasvær. Jeg skulle mene, her omkring, der skulle det faktisk være en workbench. Kender du mappet? Der er en kiste. Ja, jeg har spillet det før. Se om der er noget den der. Der er der. Ui, endnu en kiste. Nej, en stick. Happiness overload. Kom så. Lad os mod pariserhjulet, pariserhjulet. Ej, herop! Jeg skal minde det herop, nemlig. Hvem bestemmer det? Det skal du ikke i hvert fald. Jeg skal med hende. Det er startbane der. Jeg har været nogen med, jeg skulle mene, her er en workbench et eller andet sted. Hvad for en kiste er den? Der er ikke noget i kisten. Okay, jeg kommer ud på Paris-hjulet, det følger jeg efter. Anne, jeg har lige brug for lidt hjælp her. Jeg ved ikke om de drejer ikke af. Det creeper de andre. Løb! Creeper så forråder han mig bare, altså. Undskyld, John. Undskyld, John. Undskyld, jeg ramte John. Det er Rune af de andre. Jeg er løbet. Kæm. Hvad fuck har du taget i båd? Anne, du kører en. Fuck. Ja, det fandt jeg lige ud af. Jeg vil bare holde lidt afstand til ham. Jeg sender lige en pil efter. Pænt for en mod til at... Læg nu mærke til mig! Ja, undskyld for... Nej, ikke dig! Det er ham! Tak, jeg fik hans opmærksomhed.
Nej, det gjorde jeg ikke. Pis. Fuck, jeg ved dø. Jeg ved dø. Jeg ved dø. Jeg døde. Nej, det gjorde han ikke. Lucy bastard, I'm going to kill him. Cunt. Med O. Du troede virkelig. C-O-N-D-S. Simon, det kan du ikke, det der. Giv op. Simon. Simon, gå mod mig. Det er en ordre. Okay, Rune, de andre er væk. John er væk. Jeg er alene. Lad være med det der. Lad være med det der, sagde jeg. Lad være. Du er en trist type. Simon, det er ikke godt det der. Kom så, slås med mig. Kom så, Simon. Simon, jeg ved, du vil. Der er ikke nogen pil. Pis. Jeg er nødt til at lade ham gå. Ellers har han bare væk fra evigt. Det har jeg ikke lyst til. Jeg skal have lavet det svært, så faktisk kan det finde dem mod Rune og de andre tosser. Ej, jeg græder virkelig inden i år, jeg døde. Bare ikke godt andet. Du skulle bare have svømmet ned til bunden af havet og overlevet. Jeg ved ikke, hvordan du bliver mærket. Yes! Creeper, det ved du. Er Creeper nede? Er der ikke crafting table herinde? Please. Lucien er lige død. Rune er lige død. What? Hvad sker der? Okay, hvem er gået på slagtetur? Døde ild. Okay, jeg har et diamantsvær. Det er dig, Ben. 1, 2, 3, Simon. Ja, 1, 2, 3, Simon er i hvert fald ikke nogen trussel. Det er Ben er den eneste, jeg ikke ved, hvad har. Ben versus Ben. Han har næsten alle jern. Nej, han har jernhelmet og such. Og så chainmail og så guld. Jeg finder Simon. Kan mere, Simon? Jeg fik lige Simon. Så er der en tilbage. Kom nu ind mod midten. Ah, der er 5 sekunder tilbage, så kommer han automatisk. Lad os se, hvad har vi at gøre med her. Ingen pile. Kan jeg lige lidt om. Er det ham der? Ja, det er ham der. Sorry Ben, flot navn, men du er færdig. Han æder bare. Du mener ikke, du slår mig ihjel med en kylling? Jeg prøver. Ej, jeg kastede min fisk. Det var meget. Han løber rent faktisk. Tag det svært. Jeg driller ham. Han er sjov at drille, han er. Nu løber jeg. Hvad betyder bounty? Det er, hvor mange penge, der er satset på en. Hvor mange penge, der personen får, hvis han slår mig ihjel. Nu kommer jeg lige hen og slår ham lidt. Alles bounty er bare nej. Dræb ham nu bare for fanden, jeg vil have mine penge. Sådan der. Hvor mange bounties har jeg fået? Det ved jeg ikke. 3 eller sådan noget. Jeg satte... Eller alt, hvorfor smider I penge på mig, hvis han får mig at slå mig ihjel? Hvad? Nå, god morgen.